Jeg laver bare en, så nu skal jeg ikke gøre det. Jo. Gargo og jeg, vi er klar på episode 3 af Under Stangen. Vi er taget ud i Botanisk Have. Vi håber, lyden den er god, selvom vi er herude. Det kunne være lidt hyggeligt. Der er en legend derovre, der har besluttet sig for at slå græs, mens vi er her. Han burde egentlig lige have koordineret med os, fordi det er jo selvfølgelig os, der bestemmer herovre i Botanisk Have. Not. Men vi har besluttet os for at tage i Botanisk Have for at lave næste episode. Tak fordi at du gider med igen, mate. Selvfølgelig, mate. Det er, som om det er min podcast, det er vores. Det er vores. Jamen, jeg vil gerne være gæst på vores podcast. Det kan vi ikke. Skål, bro. Skål. Det er fandme dejligt. Vi har glædet os til i dag, og det er dejligt vejr i Danmark. Man er nødt til at nyde de der få dage om året. Det er også min svigermors fødselsdag, hun er en legend. Vi er lidt heldige her på tiden. Ja. Men vi må se, hvor længe det var. Det er det. Og grunden til, at Gargo han lige er på telefonen, det er, fordi vi skulle finde på nogle fitnessmyter, som vi siger til sidst. Så vi har besluttet os for, at vi gennemgår emnet lave høje reps. Og fordi det er så stort et emne, så tager vi bare det som en enkelt video. For ellers så kunne vi jo snakke i flere timer. Det er jo det, der... Det fandt vi ud af de sidste episoder. Vi kan jo snakke på evigt derovre. Vi kan blive ved. Det kan vi. Men har du fundet en? jeg har fundet en. Man. Jeg har nogle stykker, så vi må lige se, hvor mange vi skal have med. Ja, vi ser på det. Ser på det. Ja. Jeg har nogle lidt kontroversielle nogen, men vi må se. Spændende. Alright. Jamen, vil du introducere dagens emne? Ja, så dagens emne i dag, det er, at vi skal snakke lidt omkring det her med høje versus lave reps. Og der er en masse sådan delemner under det, for det er et ret stort emne. Ja. Fordi hvad er det mest effektive? Det er jo noget, vi kommer til at skulle gennemgå lidt omkring noget fatigue. Vi kommer til at snakke omkring det at rekruttere flest mulige motoriske enheder. Vi kommer, min hjerne, jeg lavede engelsk video i går, så mit hoved er stadig i gang med, kan du huske, at vi sad nede i Power, og jeg sagde, min hjerne. Det er det der med at switch. Altså, Ja. jeg er heldigvis vant til det. True, han har jo en legendary kæreste fra Polen, så de snakker engelsk hele tiden. Ja. Eller, jeg er begyndt at lære hende meget dansk, men hun er stadig sådan lidt genert. Selvfølgelig, men det er også rart at kunne, når hun det bliver bedre og bedre. Hun har taget nogle forskellige kurser, og det går faktisk rimelig godt. Hun er da mega stærk. Men ja, jeg er rimelig vant til at switch hele tiden mellem dansk og engelsk. Så... Når han snakker med sin kæreste hjemme og sin kæreste nede i gym, for der er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er kæresten i gym, så starter du nødt til at snakke på dansk jo. Præcis. Men mate, i forhold til higher og low reps, så vi jo begge to har samme filosofi. Vi kører jo primært lower reps. Altså, jeg kan ikke huske sidste gang, jeg har kørt high reps. Præcis. Altså, jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg tror også, til stort set alle mine klienter, der er selvfølgelig nogle få øvelser, der er undtaget. Der kører jeg der smider jeg mellem 3 til 8 reps på programmet. Ja. Og det gør jeg også til mig selv. Ja, same. Hvad for nogle kører du high reps til? Det vil nok være primært øvelser, hvor load bliver et problem. Nå, i forhold til, at det bliver... okay, så sådan noget som bagskulder og prim. Så der kan man også diskutere, hvor gode er øvelserne rent faktisk. Hvis det er load, det bliver et problem, ikke? Men det kan vi jo tage en anden episode. Hvilke punkter vi sådan kigger på, når vi sådan skal vurdere, om en øvelse er god eller dårlig i forhold til hypotrofi, ikke? Det er sådan en helt anden snak. Men jo, jeg kører meget lave reps. Også selvom vi har jo den her meta-analyse, der er lavet for nogle år tilbage, hvor man kigger på forskellen mellem forskellige rep ranges, hvor man både kigger på low reps, moderate reps, og så de her høje reps. Og det er jo sådan lidt forskelligt, hvordan man definerer, hvornår det er low reps, hvornår det er moderate, og hvornår det er høje reps. Men det kan være, at vi lige skal lave vores egen definition af det nu. Jeg tænker, min definition, det er, low reps, det er jo fra 2 til 8. Moderate, 8 til 12, og high reps, 12 plus. Ja. Kunne det være en god en? Jeg tror også, det er der, den skal ligge. Og der er jo, hvad kan man sige, de der studier viser jo et eller andet sted, at der ikke er den største korrelation i forhold til, at higher reps eller lower reps skulle være meget bedre. Men det er der fatigue kommer ind. Det er der, det kommer ind. Fordi du kan i princippet bygge den samme mængde masse med at køre high versus low reps. Men vi havde også en god snak omkring det her med at køre højere frekvens. Og bare generelt det der med at manage fatigue. Og high reps, det er bare meget mere fatigue. Det er også svært i forhold til at kunne rekruttere motoriske enheder, fordi hvornår ved man, om man egentlig er træt, fordi man har kørt en høj eller lav rier, eller om du egentlig bare føler det der lidt calciumioner begynder at komme ind i din muskel. Præcis. Så det er sådan lidt... Og du skal bare sige, hvis jeg siger noget forkert, bro. Nej. My guy, he knows. Jeg sidder med selveste Gargo herovre. Så, hey, Jamen, det er rigtigt. Der er meget i forhold til fatigue og sådan noget, vi skal ind på. Man kan sige overordnet set, som du snakkede om, der viser den her meta-analyse, at alt fra de her 5 op til 30 reps, det kommer til at stimulere muskelvækst i samme grad. Ja. Så der gik meget rundt omkring, at det er faktisk lige meget, hvad du kører. Bare kør en rep range-agtigt, og så skal du nok se vækst. Og det er jo rigtigt nok, hvis man er nybegynder.
det folk, de lidt glemmer, når de ser på de her studier eller meta-analyser, til dem, der ikke ved, hvad meta-analyse er, det er, hvor man samler en masse studier inden for nogle kriterier, som forfatterne til studiet så har valgt. Ja. Det mange glemmer, at det her det er lavet på nybegynder primært. Og der er lige nogle fysiologiske fordele, vi skal huske på her, når man er nybegynder. Fordi træder du ind i centret, så er det nærmest, altså som nybegynder, så er det nærmest lige meget, hvad du laver, så skal du nok vokse. Ja. Der skal utrolig lidt til. De har en højere frivillig aktivering fra starten af. Præcis, der er meget mere frivillig aktivering, og du kan stimulere til vækst, ikke? Så man kan se på det på den her måde, at det, der gør et sæt stimulerende, det er jo, hvad vi snakker om i forrige episode, så hvis man ikke har hørt den, så er det nok en god idé lige at se den også. Nej, men det er mekanisk spænding, og så er det en høj grad mekanisk spænding, og så er det en høj grad af rekruttering af motoriske enheder. Og det er jo det, vi skal kigge på i et sæt, og det er jo derfor, at det her fra 5 til 30 reps, de her sæt, de kan stimulere muskelvækst i samme grad, fordi hvis et sæt har begge af de her ting, jamen så ser vi muskelvækst. Og det er jo klart, at man ny, så har man ikke rigtig rekrutteret sådan mange af de her high pressure motor units før, så lige pludselig så er der et rigtig stort vækstpotentiale, de kommer til at opnå, ikke? Så det er det første, vi skal kigge på. Så når man er nybegynder, så ser man måske en tilsvarende vækst i forskellige rep ranges. Problemet opstår, at der kommer et punkt, hvor man ikke kan blive ved med at stimulere de her lidt lavere threshold motor units, fordi de når et punkt, hvor de er stimuleret nok, og de kan ikke blive ved med at vokse. Så der skal man kigge på, hvad kan man så gøre i forhold til at blive ved med at rekruttere flere motoriske enheder, fordi på et tidspunkt, så er det den eneste måde, du kan blive ved med at se vækst på. Og der er det jo, at lave reps, de kommer lidt ind i billedet. Ja, det gør det nemlig. Ja. Og det er jo også en sjov sådan snak, fordi at motivation spiller jo selvfølgelig en stor faktor i de her ting. For det er jo klart, hvis du er mere motiveret for at køre higher reps, du får vildere pump. Ja. Fordi når du kører high reps, du gør low reps. Så det har selvfølgelig en kæmpe rolle, når folk er nødt til at træne, de gør noget, de godt kan lide, men man er bare nødt til at forstå, at som du bliver mere advanced, så bliver du nødt til, der er den der, du er nødt til at træne hårdere end sidste gang. Det er det der princip. Og desto højere reps du kører, desto sværere er det bare at gøre det quote-unquote hårdere hver gang. Det er lidt nemmere at progress i de lavere rep ranges. Og vi ved jo, at progressive overload, det er ikke true driver til hypertrofi, men det er et feedback, der fortæller, at vi ligesom opnår mere frivillig aktivering over en eller anden måde. Præcis. Og det, hvis du skulle, lad os sige, køre en bicep curl, og jeg siger til dig, Cargo, du skal tage 12 reps for 31 reps, fordi du skulle tage en mere end sidste gang. Det er fandme svært at progress på den, og så sige, ja, for du skal egentlig springe 2 kilo, når du hopper i dumbbell. Så hvis du nu skulle tage 14 kilo for whatever, så er det bare svært at skabe progression. Hvorimod, hvis jeg siger til dig, bro, tag 24, og så du kan få 5 i stedet for 4. det er lidt nemmere at skabe progression. Plus, at de der 5 reps skabt meget mindre fatigue, altså træthed, end de der 30 gjorde, eller 20 eller whatever gjorde. Så min mulighed for at træne biceps i dag, og så træne biceps i overmorgen, så vi kan have en højere frekvens på lavere reps. Vi kan stimulere den oftere, hvilket også er en kæmpe faktor, der kommer ind. Og det er faktisk godt det, du siger med pump og fatigue, fordi det er jo sådan, at det snakker vi også om lidt inden, den her teori med effective reps. Ja. Det er sådan cirka de 5 sidste reps-ish, der kommer til at være det, der egentlig kommer til at give os gains. Og det er også derfor, vi ser, at alt fra 5 til 30 reps, det kan give lige mange gains, fordi potentielt set kan vi have lige mange stimulerende gentagelser af effective reps. Præcis. Så hvis man ikke kender modellen, så søg det på Google. Bare søg på effective reps. Så viser modellen egentlig bare, at hvis du laver et sæt på 15 reps, jamen så kommer de første 10 reps nok ikke rigtig til at give dig nogen stimuli til muskelvækst, hvorimod det er nok primært de 5 sidste reps, der gør det, fordi der har du både den høje rekruttering, men du har også en højere grad af mekanisk spænding, fordi det er her, vi kommer ned til de her lidt langsomme hastighedskontraktioner, hvor det er, når vægten begynder ufrivilligt at flytte sig langsommere, jamen så skal der ske mere overlap af det her svært bruddannelse ind i musklen, ikke? Og det gør bare, at det sætter den her kaskade i gang, der kan levere proteinsyntese. Og det er også det, man ser i higher reps. Det er jo først de sidste, jeg siger, det går efter 30 reps, det er jo nok de første potentielt 6 reps for failure, hvor dine reps begynder at blive lidt langsommere. Ellers så kan du bare stå sådan her. Hvis du kan tage 30 reps, så kan du i hvert fald stå 25 reps sådan her. Og mit store argument for ikke at køre så mange reps, det er netop, at det bliver meget sværere at nå ned til de her langsomme hastighedskontraktioner, fordi når du først er kommet op over de her 15-20 reps, eller det er så forskelligt, hvornår det sker, så kommer du til at opleve mega mange metabolitter i musklen. Du kan mærke det her pump, du kan mærke syren, du kan mærke det kardiovaskulære system, det begynder at køre. Og det er alle sammen ting, der sådan, du ved, sender det her afferente feedback til hjernen om, at det her, det er ondt, det gør ondt, det er hårdt.
Og så snart du begynder at have sådan en sensation af smerte, så kommer det til at nedsætte rekruttering, fordi som vi snakker om i første episode, når du skal sende rekruttering ned til en muskel, så skal det først lige gå igennem den sensoriske del af hjernen, som kan opfange den her feedback. Og hvis den begynder at opfange den her feedback, ja, så kommer den til at nedsætte sådan signaler ned til muskelfibrene. Og det der er så sjovt, det er, prøv at forestille dig, et godt scenarie, jeg altid plejer at forklare, det er, lad os sige, at jeg sætter dig ind i en hack squat, og jeg siger til dig, at du skal køre 15 reps til failure. Du kommer jo til at hade dit liv efter 5 reps og tænke, jeg kan ikke det her. Psyken, din evne til at skulle presse dig selv, fordi det er så hårdt psykisk. Du kan ikke presse dig på samme måde. Hvorimod så sagde, 5 reps til døden. Du kan godt presse 5 reps, hvor du også presser til døden. 5 reps er faktisk hårdt på en hack squat, ikke? Men ja. Meget mere overkommeligt end 5 reps. Mere overkommeligt. Det er ikke så psykisk hårdt. Det er jo mega hårdt at have sådan en vægt på skuldrene, og også bare, selvom det er bicepkød, og det føles lækkert. Ja. Du ved jo ikke. Det er derfor, vi ved. Den der, hvad kan man sige, variabel, der hedder, vi er sikre på, at du ramte en høj rekruttering. Den kan du ikke have på samme måde, for du ved jo ikke, om du faktisk var træt, fordi du var nået failure, eller om du var træt, fordi du bare ikke kunne klare mere det psykiske af, at det burnede, det brændte i din muskel, hvis det giver mening. Så det er jo det der med, hvis vi gerne vil sikre og sætte variablerne, det kan godt lide inden for science og sørge for, at variablerne er så stabile som muligt. Det kan vi jo godt lide. Så når det er, at vi gerne vil være sikre på, at vi får mest muligt ud af vores sæt, så kan vi jo godt lide at være sikre på, at okay, vi kører den her mængde reps, fordi det skaber mindre psykisk stress og den der følelse af brand ind i musklen, fordi så ved vi, at når der er gået 5 reps, så kunne vi ikke have taget flere reps et eller andet sted. Så vi prøver jo bare et eller andet sted at gøre det så nemt for os, så dovent som muligt at presse os selv. Ja, præcis. Det er faktisk en virkelig god pointe, fordi det, der gør, at vi når failure, det er, når vi ikke kan rekruttere flere motoriske enheder. Og vi ikke kan lave den task længere. Virkelig. Ja. Og der er så mange ting, der kan gå ind og påvirke den her rekruttering, så du skal forestille dig det som om, at hvis du gerne vil have så mange gains ud af et sæt som muligt, så skal der så få ting, eller så lidt feedback som muligt i forhold til smerte, sensation og så videre, for at opnå en så høj rekruttering som muligt. Så man skal virkelig prøve at undgå, at der er eksterne faktorer, som for eksempel syre i musklen, der går ind og påvirker rekrutteringssignalet. Men der er også lavet et studie faktisk på et tidspunkt, hvor man sådan sammenlignede folks motivation i forskellige rep ranges, hvor man også klart så, at, og det kan jeg godt skrive under på anekdotisk også, når jeg laver programmer til klienter, folk de har meget mere motivation til at køre lavere reps. Det har de. Jeg snakker faktisk tit med nogle i fitness, hvor de sådan siger til mig, for eksempel det kunne være hack squat eller noget lignende, hvor de er sådan, fuck, jeg skal køre så mange reps, eller jeg har lige fået så mange reps på programmet af min coach, hvor jeg nogle gange sådan spørger, du kan da bare køre færre reps. Ja. Men så er de sådan, jamen det står på programmet. Men nogle gange så er det også vigtigt sådan at trumfe igennem med sin motivation, fordi motivation er virkelig vigtigt. Det er det. Det er virkelig vigtigt. Og det er sjovt, det der du siger der, fordi jeg har oplevet rigtig meget med klienter, at de er meget sådan, lave reps, mener du det? Alle dem på nettet, de kører high reps. Alle dem med de bedste kroppe i USA, de kører high reps. Er det ikke de der 8-15 reps, der er hypotrofizonen? Ja, det er jo det, fordi det er jo det der gamle bro science, der har fortalt, at altså, hey, hvis du gerne vil tone dine muskler, så skal du køre derop. Hvis du gerne vil være stærk, så skal du køre de lavere reps. Ja. Men det er bare ikke helt sådan det fungerer. Og når man først har kommet over den, det er lidt det, når man først har kommet over den der med, det er sgu da mærkeligt, og man finder ud af, wow, jeg har faktisk formået at løfte 40 kilo mere på de her måneder, end hvad jeg gjorde før. Og jeg er mere rested. Jeg kan se, der sker progression. Og så tænker de, hvorfor fanden har jeg lavet det andet? Og det er meget sjovt. De skal lige over på den anden side. Det er lidt ligesom... De skal lige vende sig væk fra det der med, at det er ikke sensionen i musklen, der sådan, altså driver til, hvad de har fået ud af øvelsen. Der er også lavet et andet studie, hvor de kiggede på, hvor de spurgte folk, de skulle lave en bestemt øvelse. Nu kan jeg ikke lige huske den præcise øvelse, men det var sådan, hvor i den her øvelse kan du mærke mest sensation? Og så udpegede de så det sted på deres krop, hvor de sagde, det her, jeg kan mærke det. Og så bagefter så målte de muskelvækst, hvor det ikke var det område, der voksede mest efter de øvelser. Så det er også det igen. Fordi du kan mærke en muskel, er ikke ens betydende med, at altså, det virker. Og det er jo det, der virkelig slår det her mind-to-muscle connection-koncept helt ned. Ja, for det er ikke sådan, det hænger sammen. Nej, det var virkelig... hvad kan man sige, smukseret det der mind to muscle. Fordi et eller andet sted kan jeg godt forstå selve ideen bag, at jamen, hvis du kan mærke muskel, jamen, så må det jo betyde, at du rammer den bedre. Jeg kan godt se ideen, men om jeg har lyst til at... Hvis jeg laver den her bevægelse her, om jeg tænker på det, eller ikke kan mærke det, så er det stadig min lat, der gør det her. Altså, min lat, kroppen er ikke så klog, at man bare kan tænke på noget,
og så kan du slukke for alle andre muskler, og så er det kun den, der træner. Hvis vi kunne gøre det, oh my god, det kunne være sindssygt. Det kan vi ikke. Vi er ikke robotter, vi er ikke maskiner. Så man skal ikke, hvad kan man sige, Det er også en sjov snak, vi havde på et tidspunkt, hvor det var, at vi har set nogen lægge nogle videoer og så videre, hvor det virker næsten som om, at det her med at få bedre kontakt til en muskel, det har været et mål for dem under nogle træninger. Som om, at ens muskler, de kan sådan tændes og slukkes lidt som en stikkontakt. Ja. Og det er ikke sådan, det fungerer. Det er ikke sådan, du bare lige kan sige, nu vil jeg ramme den her del af musklen. Det kan du ikke bare sige til hjernen, fordi lige meget hvad du gør, så har vi det her neomekaniske matching-princip, der hedder, at vores CNS vil altid rekruttere de muskler med best leverage, fordi det er en måde, hvorpå at man er mest energieffektiv. Ja. For hvis der er en muskel, der har bedre leverage, hvorfor skulle kroppen så bruge mere energi på at rekruttere en anden del af musklen, der vil have sværere ved at trække den samme vægt op? Ja. Så det kan man ikke styre. Jeg tror, det handler mere om, at hvis det virkelig er et problem der med, at man ikke kan mærke muskler, man gerne vil kunne mærke det lidt, så er det nok langt hen ad vejen også måske lidt i forhold til en setup. Sætter man øvelsen overhovedet rigtigt op? God pointe, ja. Hvordan ser udførelsen overhovedet ud, ikke? Altså i forhold til de biomekaniske tankegange, når man udfører den. Og jeg tror, det er der, den ligger mange gange, at folk de forstår måske ikke helt biomekanikken bag den muskel, de gerne vil ramme. Yeah. For biomekanik, det er mere indviklet, end hvad mange tror, fordi det er meget i forhold til for eksempel ribbenskurvatur, størrelsen på ribbenene, armlængde og sådan nogle andre ting, der kan have indflydelse på, hvilken muskel der måske er bedst leverage. Fordi det er ikke ens for alle. Fordi en person har sagt, sådan her rammer jeg mine lat, så det er ikke ens betydende med, at du får den samme stimuli ud af det. Fordi de kan måske være bygget på en anderledes måde, der gør, de har bedre leverage. Og det er det samme med quads. Det ved jeg ikke, om vi har haft den snak før. Der var en, der spurgte mig sådan, hvad kan jeg gøre for at ramme den her del af min quads? For eksempel den her teardrop-muskel. Ja. Og der sagde jeg bare til ham, at jamen, vi har de her 4 quad-muskler, de hæfter alle sammen ned omkring det samme sted under knæskallen. Ja. Så det er jo sådan lidt biomekanisk, så er det meget svært sådan at sige, jamen, du kan gøre det og det og det for at ramme den her del af dine quads, fordi de hæfter samme sted. Ja. Og i sidste ende, så gør de alle sammen, så laver de alle sammen den samme bevægelse. Så der sagde jeg også bare til ham, jamen hvis du genetisk har et sted på musklen, der er disponeret efter at vokse mere, så vil den muskel altid være den, der bliver stimuleret mest, fordi det er den, der har bedst leverage. Fordi en større muskel har også bedre leverage. Så hvis man har det her virkelig store sweep på sine quads, yderquads, jamen så er du bare genetisk disponeret efter at skulle have et stort sweep på dine quads, og måske ikke lige så stort teardrop. Og så er der bare nogen ligesom dig, der er heldig, der bare har det hele. Hvor er du sød. Jeg tror, du er en legend. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der der tror, at det der med jeg tror, de har en idé om, at de skal kunne mærke mere, end de egentlig behøver. Fordi der er også forskel på, om du laver noget i det forlængede eller det forkortede stadie. For eksempel, hvis du kører en leg extension, der kan jeg jo mærke min quad sammentræk. Hvorimod, hvis jeg laver en hack squat, så kan jeg jo ikke mærke det på samme måde. Og der tror der er mange, der også med bryst for eksempel, jeg er sådan, jamen, jeg kan ikke mærke mit chest på samme måde i en dumbbell press, som jeg kan i en fly. Nej, fordi når vi laver en fly, så ligger det største del af tension jo, når du sammentrækker den. Så den der krampefornemmelse, den får du ikke. Nej. Så jeg tror også, man tror, man skal mærke mere, end man egentlig behøver. Og nu snakker vi så selvfølgelig om, det ikke er vigtigt at mærke den, nødvendigvis. Det er ikke, hvis du virkelig ikke kan mærke noget, lad os sige, du laver et eller andet øvelse, og du kan mærke dit baglår, når du kører faktisk arme, så er der selvfølgelig noget helt galt af det, du sagde med setup'et. Ja. Og hvis du laver et ordentligt setup, og du laver det ordentligt, så det passer til den muskel, du gerne vil ramme, så vil du også kunne mærke til en vis grad, selvfølgelig. Ja. Men det der med at kunne mærke, at min lat, den brænder så meget, jeg føler, at jeg er oppe i himlen, der er sådan lidt forvrænget idé om det. Og det er bare den der two drive med, altså det der er vigtigt, det er, at dine reps bliver langsommere, så vi får mere som muligt, mekanisk spænding, og vi kan skabe mere frivillig aktivering over tid. Og så kommer progressive overload som en form for feedback efter det. Så vil du bygge muskelmasse. Ja. Så lige præcis. Og bare lige for at opsummere på det hele, fordi nu kommer vi lidt forskellige nu kommer vi lidt forskelligt rundt omkring forskellige emner, også omkring mind to muscle connection og så videre. Så bare lige for at samle det sammen. Så den første pointe i forhold til lave versus høje reps, det er det her med fatigue. Højere reps kommer til at skabe mere fatigue end lave reps, og lige en anden ting, hvis man er enig i, at mekanismerne af mekanisk spænding og rekruttering af motoriske enheder, der har betydning for dine gains, og hvis du har andre mekanismer, så vil jeg meget gerne høre om, for det tror jeg ikke, du har. Nej, men hvis du er enig i det statement... Jo, time on attention, bro. Time on attention. Fuck rekruttering. Ja, undskyld. Nej, men ærligt, hvis man er enig i de to ting, så er man også enig i, at lavere reps er mindst lige så godt
som højere reps, og også bedre, og det kommer vi til nu, fordi nu vil jeg gerne komme lidt ind på måske sådan noget som frivillig aktivering. Vi kommer lige kort ind på det, men lidt mere i dybden, og så lidt i forhold til måske noget muskelskade, for det har også lidt indflydelse på måske den frekvens, vi kan opnå over en træningsuge. Det er jo det. Så hvis vi lige går i dybden med frivillig aktivering, så bare lige for at forklare det kort, frivillig aktivering, det er egentlig bare en målemetode i forhold til at kigge på, hvis du træner med maksimal indsats, altså maks rekruttering, hvor stor en andel af musklen kan du så aktivere og derved stimulere. Så det vi egentlig har set i nogle studier, det er, at man har sammenlignet nogle forskellige programmer, hvor man har kigget på træningsprogrammer, hvor man har blandet meget lave reps, altså helt ned mod 2-3 reps, sammen med, du ved, de her sæt med lidt højere reps, og så har man så haft en anden gruppe, der sådan bare har holdt det mere statisk. De har ikke lavet de her sæt med lave reps. Det man egentlig så over flere uger, det var, at dem, der lavede lave rep sæt, de øgede deres frivillige aktivering meget mere sådan over den periode, de nu trænede. Så det man ser, det er, at når vi laver de her lave rep sæt, hvor vi har nemmere ved at opnå maksimal rekruttering, så sker der også en større sandsynlighed for, at vi adapterer til at kunne rekruttere en større andel af muskelfibrene inde i en muskel over tid. Og det er jo ret væsentligt, når man begynder at være mere erfaren, og man ikke kan blive ved med at stimulere og vokse de her lidt lavere threshold motor units, men man skal blive ved med at øge sin horisont lidt, ikke? Og komme op til de her helt high threshold motor units, som egentlig er de fibre. Når jeg siger high threshold motor units, så er det egentlig bare de motor units, der sådan kontrollerer de her type 2X-fibre, som har allermest vækstpotentiale. Ja. Så det er sådan en vigtig del også at have med. Jeg ved ikke, om du også kunne mærke det. Jeg kan huske, vi begge to nok begyndte lidt på samme tidspunkt at virkelig preach det her med helt ned mod 3-4-5 reps i mange af vores sæt. Det er som om grænsen den har flyttet sig mere og mere. Jeg tror allerførste gang vi trænede sammen, der kan jeg huske, der kørte vi måske meget sådan noget 8-10 reps, måske 12 ikke op på noget af det. Ja. Hvor vi tænkte sådan, 8 det er også lave reps, men det er som om den har flyttet sig længere ned med tiden. Det er den. Og det er jo rigtigt nok, altså helt fra tilbage til de gamle dage, da jeg startede med at træne, der fik jeg at vide af min far, at jeg skulle køre 15 reps. Så jeg har kørt 15 reps, og nu er jeg nede og køre max 8. Altså max 8. Gerne. Jeg kører faktisk mellem 4 til 6 i næsten alt. Så det er der, du har ret, den har virkelig flyttet så meget. Men det er også klart, fordi jeg har aldrig set mere progression. Aldrig nogensinde endnu. Selv efter 10 års træning snart. Ja. Til august 10 år, så jeg har aldrig set så meget progression. Jeg bliver jo stærkere stadigvæk for ugelig basis næsten. Det er fuldstændig sindssygt, at jeg har kunnet øge den frivillige aktivering så meget, bare ved at kunne, og min evne til at skabe mere, mekanisk spænding har aldrig været vildere. Fordi at en ting er jo, at jeg troede det var en bil, der hoppede op på. En ting er, at ved at køre de her lavere reps, at jeg kan have en højere frekvens, fordi jeg kan træne den ofte. Jeg træner nærmest hver anden dag de samme, alle muskelgrupper hver anden dag, fordi jeg kører full body split. Så jeg har kunne holde muskelskadet længere nede, lavere fatigue, og jeg har kunne have min aktivering højere, og min mekanisk spænding højere. Så det er jo totalt win-win. Mega win-win. Det er sådan lidt en kombination af, du oplever for det første højere rekruttering, som gør, at du kan stimulere flere muskelfibre, og flere muskelfibre kommer til at opleve mekanisk spænding. Det er den første del. Men også, at lavere reps indeholder færre kontraktioner, fordi hver gang vi skal lave en muskelkontraktion, så kommer der også til at være en grad af fatigue. Selvfølgelig, det er jo klart, vi bruger jo energi på hvert rep. Ja, præcis. Der skal være energi, der skal fuel hver eneste rep, der kommer. Det er ikke sådan, det bare sker. Nej, det kunne være. Det er ikke sådan, det sker uden en kost. Du kan jo heller ikke bare gå ud og køre en bil, og så nogle af kilometerne, de bruger sgu ikke lige benzin eller strøm. Præcis. Det er fordi, vi bare triller. Ja, så er det fordi, vi triller ned ad bakken, men så nemt er træning desværre ikke. Nej, desværre ikke. Medmindre du genererer meget momentum måske. Ja, du ved, det er også det, og man kan sige, jeg tror også noget af det, som jeg har fundet mere, eller vi har fundet mere ud af igennem det er også bare fordi, der bliver brugt meget mere energi på research, de her ting. Og vi har også fundet, hvor meget mere vigtigere, det er det, som Cargo nævnte, det der med de her type 2-fibre. Vi kan bedre aktivere dem ved at fokusere mere på den koncentriske. Det der med at bruge time and attention for eksempel, hvor længere tid den essensiske. Vi kommer aldrig til at kunne aktivere det samme type 2-fibre. Så der er ikke nogen grund til at bruge mere energi på det. Så det har også været noget, der har været mere fokus på.
Der er mange ting. Jeg tror også, det er derfor, det er lidt svært for mig at holde helt fokuseret samtale, fordi jeg har så der er mange grene til det. Det er sådan et stort spektrum af mange forskellige ting, der sådan hænger sammen på en eller anden måde, og det er jo bare sådan, fysiologien er. Ja. Så der er jo bare mange grene til det, ikke? Det er der. Og det er derfor, at jeg synes, det er så interessant, fordi mange de bruger bare det her studie med, jamen alt fra 5 til 30 reps, det stimulerer muskelvækst i samme grad. Jo, men prøv lige at gå ned i centret, og så kør 30 reps og så i en periode, og så derefter kør 5 reps i en periode. Jeg vil vædde 10 ud af 10 gange, så får du bedre resultater for 5 reps end 30 reps. Og det gør du bare. Og alle de klienter, jeg har arbejdet med i alle de år, jeg har trænet, de har alle sammen, altså efter jeg selvfølgelig skiftet over til det, ikke? Fordi jeg har også kørt lave eller højere reps. Ja. Vi har jo alle sammen været nybegyndere. Men efter at alt det er blevet skiftet, det er mange år siden nu, mængden af forskel på gains, der bliver lavet, er crazy. Også bare en helt anden ting. Mængden færre skader og sundere led fra lavere reps. Også, 100%. For det er jo også noget, de skal holde til mere af. De skal også bruge mere energi på, og det er så sindssygt, når det er, at jeg har en snak om sådan noget med skader og sådan, jamen bare køre nogle lave reps. Det er sjovt, fordi folk de har faktisk den modsatte tanke. Ja, de tror, at jeg skal ikke køre de lave reps, for det er der, jeg begynder at få alt muligt. Ja. Men det hvis det er, at du ikke træner på en måde, der sådan, din led er klar til. Ja, det er jo klart, at din senevæv og så videre, og senestivhed især, de skal også adaptere til tungere vægt. Så det er jo klart, at hvis du lige pludselig går fra vant til at køre 30 reps, og så lige pludselig fra den ene dag til den anden, så går du ned og kører maksimal effort real 0 på 5 reps. Så det er klart, at dine skuldre måske begynder at beklage sig lidt, ikke? Ja. Fordi dine sener har ikke adapteret til det. Nej. Men det er også det, hvis man ikke har kørt det før, så måske starte lidt let ud, ikke? Og så bygge op derfra, ikke? For det der også er med lavere reps, det er, at man ikke behøver at køre til failure i samme grad, fordi der skal ikke lige så meget til, før man kommer ned til de her langsomhastighedskontraktioner. Nej, sammenlignet med højere reps, fordi der kommer til at være noget fatigue i vejen, der gør, at det er sværere for dig måske at få de her langsomhastighedskontraktioner overhovedet. Ja. Du kan bare se på Mark Israelsson, når han træner. Det er sjældent, du ser ham lave nogle grind reps, eller hvor hans reps de gradvist bliver langsommere, fordi han laver så mange reps, at der kommer til at være så meget fatigue, så han stopper inden, da han kommer til det punkt. True. Men han vokser jo alligevel. Men det er jo nok andre årsager end træning. Det er jo der, det er unfair, fordi at være natty og ikke natty, du kan ikke sammenligne de to måder. Ja. Men det er rigtigt nok, fordi det er jo klart, at hvis vi kører lavere reps og tungere mængde kilo, så kan vi jo, som du siger, der rekruttere flere, fiber mellem hvert, sæt, så vi kan jo slippe afsted med en lidt højere riger. Ja. Og det er jo, man kan sige, det er også en helt god en, hvorfor vi ikke kører helt til failure, og hvorfor vi måske hellere begynder. Den skal vi også lave en podcast på, tror jeg. Fordi det er en lige så lang episode som der er så mange ting, vi kan snakke om, så vi helt glemt sådan at skrive alle ned. Det burde vi også gøre. I må også undskylde, hvis det bliver en lille bitte smule. Lidt rodet måske. Rodet, fordi det er det, vi øver os på at blive bedre til med tiden. Men der er bare så mange ting, man gerne vil sige. På, og selv 50 minutter, som de andre var. Ja. Det er stadig for kort. Det er stadig for kort, det er det. Ja. Men lad os bare sådan... Jeg har lige en sidste pointe måske. Ja. Så vi har snakket om, for det første, fatigue under sættet, i forhold til at opnå så meget rekruttering som muligt, fordi der er de her effektive reps, vi gerne vil opnå, og det bliver lidt nemmere med lavere reps selvfølgelig. Og så er der det her med frivillig aktivering, så vi kan rekruttere flere motoriske enheder over tid, og derved stimulere flere forskellige muskelfibre, dem der har meget vækstpotentiale. Og så den sidste pointe, det er det her med muskelskade, som vi lige kort kommet ind over. Ja. Når der er flere muskelkontraktioner, jamen så er der også det her med calciumion influx og sådan nogle ting, der gør, at der kommer til at være en højere grad muskelskade, når det er, vi har de her højere rep-sæt. Og det gør egentlig bare, når vi har muskelskade, jamen så den her reparationsproces efter en træning, den kommer også til at blive forlænget. Så det vil egentlig bare sige, at der går længere tid, end du kan træne muskelfibrene igen. Og det er også noget at snakke med frekvens, som vi har haft i forrige episode. Ja. Det er rimelig vigtigt i forhold til at maksimere gains og stimulere muskelfibrene oftere, så vi ikke kommer ind i for mange atrofifaser eller for lange atrofifaser, men også at vi kan igen rekruttere så mange motoriske enheder hver eneste træning. Præcis. Nu bare lige for at være sikker på, at dem, der følger med, eller ved, hvad det er, fordi nu siger du muskelskade, vi bruger ordet fatigue. Kan vi forstå det som det samme? De går ind under lidt det samme. Fordi det er bare sådan, at dem, der... det er ikke det samme, men det er under samme top, man kan det. Og hvis I vil gerne vide mere omkring atrofi, så snakker vi meget om det i de sidste episoder. Ja, lige præcis. Men hvordan har du holdt overblik over alt det? Jeg er faktisk ret imponeret alle ting. Ja, det var bare sådan, først så kører vi det, så kører vi det. Jeg står bare sådan, jeg har glemt det hele. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk vildt nok. Jeg følte, jeg havde sådan nogle punkter inde i hovedet, jeg gerne ville følge, som sådan 3 overordnede. Jeg tror, vi kom igennem dem alle sammen. Og ja, du har også været god til at holde den kørende, så jeg lige kom i tanke om noget nyt undervejs. Fedt. Jamen, det er godt, det er godt. Vi kan lige være med til at booste op der. Men skal vi lægge den der?
Og så jeg tror, at folk de har styr på, hvad vores tanker er i forhold til det. Vi har i hvert fald været under de vigtigste ting. Der er masser af andre ting, vi kunne snakke mere i dybden om, men vi kan bare holde den der. Og så hvis der I vil have en helt særlig episode mere til det, hvor vi gennemgår nogle flere ting, så vil vi endelig gerne lave det. Skal vi prøve at snakke om de der myter der? Ja. For lige at slutte af med dem. Skal jeg starte med at komme med en til dig? Jeg har nogle stykker, så vi må lige se, hvad der er bedst her. Okay. Shit. Okay, jeg har faktisk nogle... Det er ikke fordi, du behøver ikke lave et langt svar, men jeg kommer lige med nogle stykker. Ja, okay. Skal man blive øm efter en træning for at vokse? Nej. Er der nogen form for korrelation mellem ømhed og muskelvækst? Nej. Ofte ømhed, det er mere den der med, man bliver ofte øm, hvis man laver en bevægelse, som kroppen ikke er vant til. Så hvis du bliver øm hele tiden, så kommer det faktisk bare til at holde dig tilbage fra gains. Fordi vi vil jo gerne være i et stadie, hvor vi ikke kommer til at mærke den der form for fatigue mentalt, når vi skal ned og træne. Ja. Så nej, overhovedet ikke. Nej. Klasse. Det er det helt gode gamle. Jeg skal være smadret, jeg skal ikke kunne gå på toilet dagen efter leg day. Jeg glemmer det aldrig. Jeg var sådan helt glad, hvis jeg ikke kunne gå på toilet dagen. Jeg var sådan lidt, fuck ja. Jeg har smadret mine ben igennem. Jeg er øm de næste 5 dage. Ja. Jeg tror måske bare, det var fordi, så vidste jeg, så skulle jeg i hvert fald ikke træne ben de næste 5-6 dage. Det var nok mere derfor, jeg var glad. Ja. Okay. Jeg har lige en mere. Ja. Jo mere du sveder, jo mere fedt forbrænder du. Nej, overhovedet ikke. Det kan være alt muligt fra, om du har for meget tøj på, til det er fugtigt nede i centret, til der er så mange faktorer, der spiller ind i hvor meget sved du kommer til at opnå under din løbetur eller gåtur, eller bare generelt din session. For det er jo klart, at hvis jeg træner udenfor i varmen, og det er solen, den skinner på mig, så sveder jeg bare at sidde her. Men hvis det er nede i et center, hvor jeg står i en tanktop, og der er ret koldt, så kommer jeg ikke til at svede på samme måde. Overhovedet ikke. Så det er bare kroppens måde at regulere temperatur efter. Så hvis det er, at man er i et meget varmt miljø eller træner hårdt, så er det jo klart, at kroppen prøver at regulere temperaturen efter det. Jeg har 2 myter her. Okay. Den ene, det er, at du kan spotreducere, kan du ikke det? Så hvis du gerne vil tage dig på maven. Den tænkte jeg faktisk også på, om jeg skulle stille dig. Spotreducering er fedt, og det kan være, at jeg kommer lidt med et kontroversielt take nu. Fordi det er jo nok blevet fastslået mange gange, tror jeg, på sociale medier, at du kan ikke spotreducere fedt. Nej. Der er no way, at du bare lige kan sige, det her er fedt på maven, nederst på maven, som alle mænd kæmper med at komme af med. Det skal jeg bare af med. Og det kan du faktisk godt til en vis grad. Altså, det er klart, du kan ikke bare sådan genetisk, eller ikke genetisk, undskyld, du kan ikke bare sige, at det er der, det skal smides, men du kan godt påvirke det på en eller anden måde, fordi i sidste ende, så er det jo selvfølgelig kalorieunderskud, der gør, at man smider fedt. Det er jo klart, det er jo den her formel med energi ud, energi ind. Så hvis du smider mere energi ud af kroppen, end du får ind, jamen, så taber du fedt. Selvfølgelig. Det er sådan, det fungerer. Men der er faktisk noget med, at man kan godt have fedtdepoter, som er mere stedige på kroppen. Og med stedige mener jeg bare fedtdepoter, der sådan måske ikke bliver smidt i forhold til andre steder. Ja. Det kender folk nok også til. Det at man begynder at cut, og så er der måske et bestemt sted på ens krop, hvor det er fedtet, det er andet som det bare smelter af. For eksempel det kan være, at man har mega lean ben. Eller det kan også være, når man bulker, så kan man bare mærke, at jeg kan ikke tage fedt på mine ben, men alt andet, der stiger fedtprocenten bare. men måden, man kan påvirke det på, det er, hvis man har en af de her stedige områder, hvor man er sådan, jeg kan bare ikke slippe af med den, så er det måske noget i forhold til manglende sådan blodtilstrømning omkring det område. Okay. Der kan godt være noget med det i hvert fald. Og det er jo klart, det er jo ikke et mirakelmiddel, det her med at begynde at øge blodtilstrømning helt vildt i de her stedige områder. Det er jo ikke sådan, at det bare smides, men det kan i hvert fald være en måde, hvorpå at sige til kroppen, eller give den en større chance for at smide der næste gang, du så ligger i et underskud af kalorier. Sådan, ja. Så det man kan gøre, for eksempel hvis det er måske det nederste område af maven, så kan det være, at man skal træne mere det område, for eksempel. Der er vist lavet nogle meget få studier på det, hvor man har kigget på det. At hvis man for eksempel trænede mave, så var man også lidt mere tilbøjelig til at tage fedt der. Det er jo klart, det er jo ikke sådan, at... Bare spam crunches. Nej, ja, præcis. Det er ikke sådan, at du bare lige skal spamme et område, og så smelter fedtet bare ned. Det er ikke det, jeg siger. Altså, det er jo nok stadig en meget lille grad, det kommer til at ændre sig. Yeah. Men det kan måske stadig være nok til, at folk de bliver tilfredse. Jeg tror måske, at den her myte, som du kom med her, den er måske mere relevant i forhold til folk, der kæmper lige præcis med et bestemt område, når de i forvejen er en lav fedtprocent. Ja. Så det er ikke sådan, hvis du er i en 20% fedtprocent og skal begynde at smide fedt, at du bare skal tænke, nu skal jeg bare prøve at komme af med det her ved at øge blodtilstrømning og sådan nogle ting. Men jo, det kan helt sikkert være værd at prøve, og så se, om det måske har en effekt.
Okay. Jeg vil lige... dit svar var så legendarisk og så langt, at jeg glemte helt det andet, jeg havde fundet frem. Fantastisk. Jo, det er det her. Du kan transformere fedt ind til muskler. Okay. Der er jo rigtig mange af det, de sådan, især når jeg snakker med mine forældre frem, så er de sådan, nå, men så kan du bare ombygge dit fedt til muskelmasse. Ja. Det er også en fed tankegang at have. Ja, det er fucking okay. Og jeg tror, det er den der lidt med, at fedtet forsvinder, og musklerne kommer. At man tror, at det er blevet omdannet. Men det gør det jo ikke. Du udånder jo bare det fedt. Ja, præcis. Og så får du bygget mere muskelmasse. Det er jo basically bare sådan der. Det er det, man gør. Ja. Fordi det er folk, det glemmer nogle gange. Det er et fedt. Det er vitterligt bare energi, kroppen ikke har brug for. Ja, jamen det er 2 forskellige væv, mate. Det er 2 forskellige væv. Det er slet ikke. Så jeg elsker det. Så det er ikke sådan noget med, at man bare kan bytte det om, fordi det, der bygger muskelmasse, det er protein, som danner jo kontraktil væv selvfølgelig. Ja. Så det er protein, man skal bruge til muskelvæv. Der kan man ikke bare tage fedtet og så sige, at det skal smides ind som nyt kontraktil væv. Nej. Det kan man desværre ikke, men fedt, det er jo stadig en energikilde, som selvfølgelig godt kan bruges i relation til at give det energi under træning og sådan noget. Men nej, det kan ikke transformeres på den måde. Nej. Men jeg tror også, vi skal have en episode omkring kost, hvor vi går mere i dybden med det på et tidspunkt. Det skal vi 100%. Hvor vi snakker lidt mere omkring det her med bulk og cut. I må endelig gerne skrive, hvis I kunne tænke jer at høre sådan en, hvor mange kalorier er egentlig nødvendigt for at bygge muskler. Fordi det er en god snak. Det er faktisk en rigtig god snak. Det er en rigtig god snak. Og hvordan man lige definerer et overskud og sådan nogle ting. Ja. Der har jeg også haft lidt diskussioner med forskellige folk. Holy fedt. Men det var mega fedt det her. Ja. Skal vi holde den her? Det tænker jeg. Det var en fornøjelse. Tusind tak, fordi I så med i den her episode af Under Stangen. Hvis I har nogle spørgsmål, eller nogle grinerne myter, eller spørgsmål, ligesom vi gjorde sidste gang, med nogle hændelser, der kan ske nede i gym eller et eller andet, så endelig skyd dem ind. Og ellers, flere monopolspørgsmål. Ja, kom med dem. Det er mega fedt. Men ellers så tusind tak for i dag. Det var en kæmpe fornøjelse med, som sædvanligt. Det var en fornøjelse. Vi ses i næste episode. Det gør vi.